os, der var ude og køre på skinnecykler på Assensbanen. Jeg hedder Line og er journalist på Fyns Stiftstidende på Assensredaktionen. Jeg sidder til venstre og har min kollega med. Jeg hedder Lærke, og jeg er også journalist på Assensredaktionen. Og vi er valgt til at køre de her knap 30 km, fordi vi er dem, der har de bedste ben på redaktionen. Og allerede her, der møder vi jo vores første mand på banen, og han hedder Christian Sørensen. Kommer fra Torø Huse, og vi hører lidt om, hvad synes han? Synes han, banen skal blive ved med at være der, eller skal der være cykelsti? Hvad skal der være? Forskellige ting. Han går den her tur et par gange om ugen, fordi han handler. Og han går simpelthen ud fra Torø Huse, så går han langs skinnerne til Assens for at handle, fordi han synes, det er hyggeligt. Han kommer lidt væk fra trafikken, og det er en flot tur, synes han. Ja. Og hvad synes han egentlig om det med cykelstien? Han havde hørt lidt om debatten, men havde ikke sådan nogen decideret holdning til det. Men her der kommer vi så faktisk ud omkring ved Torø Huse. Her der krydser sporene vejen op til genbrugsstationen. Og når man så skal krydse sådan en vej, her har vi så lige der vores fotochef Michael Bager, som skal få evig i vores tur. Men når man skal krydse sådan en vej, skal man lige være forsigtig, og der kan I jo se, at vi kigger os rigtig godt for. Og vi kører her videre mod Kærum, er det næste stop. Kærum, og nu tror jeg tror, der går et stykke tid, inden vi møder nogen igen, gør der ikke det? Fordi så kan vi jo lige fortælle om, hvorfor det er, vi tager den her tur. Ja, det synes jeg er en god idé. Ja, og det gør vi, fordi at der er sådan lidt snak om i Assens Kommune, hvad skal vi gøre med Assensbanen. Og der er et firma, som er blevet sat til at lave en analyse, et forslag til, hvad man kan gøre. Og det hedder Baskon, og de er kommet op med fire forslag, som bliver sendt i høring her i oktober, ikke også? Jo. Og det første, se, der åbner vi lige lidt igen. Det første forslag, det går på, at sporene de fjernes helt, og der anlægges en sti til gående og cyklister. Og det er noget, som vil koste omkring 30 millioner kroner, og den årlige drift, den ligger på omkring 600.000 kroner. Ja, og en anden løsning er så, at skinnecyklerne, eller sporene, hvor skinnecyklerne kører på, bevares. Og man ændrer faktisk ikke rigtig noget, men man fokuserer på at forbedre oplevelserne i naturen ved toiletfaciliteter og restepladser og legepladser osv. Og der mener man, at driften vil være på 300.000 kroner om året. Så det vil sige, at det er den billigste løsning. Og så har vi forslag 3, som svarer til 2, nemlig at skinnecyklerne bevares. Dog at de kombineres med en cykelsti fra Assens til Tommerup. Og der er økonomien i det, det er 28 millioner kroner, og så er der en årlig drift på 600.000 kroner. Ja, og det sidste forslag, Baskon er kommet med, det er, at en del af banen fortsat skal være til skinnecykler. Men at man kombinerer med en cykelsti, så skinnerne ikke går hele vejen, men der vil også være noget cykel- og gangsti fra Tommerup. Og det vil faktisk koste nogenlunde det samme. Det vil koste 28 millioner kroner, og det vil også koste ca. 600.000 kroner i drift om året. Og se, der er vi ude og kigge efter nogle folk, men fandt ikke rigtig nogen. Og vi cykler stærkt, og vi har gode ben. Det gik rigtig godt, især der i begyndelsen. Ja.
så er vi nået til... Er vi omkring Ebro? Ja, vi er lige i nærheden. Og der møder vi jo Jørgen Hestholm, som har en juletræsplantage. Og han er simpelthen ude og sætte sådan nogle... Nej, han er ude at fjerne sådan nogle små pinde, han har sat i toppen af juletræerne. For at fuglene skal sætte sig på dem og ikke toppen. For hvis de sætter sig på toppen, så risikerer juletræet at knække, og så kan det ikke rigtig sætte som et juletræ. Ja. Men vi snakkede lidt med Jørgen, og han har faktisk en holdning til cykelsti. Eller til jernbanen. Han synes, der skal være en cykelsti. Han synes, det vil være rigtig godt for børnene og i det hele taget befolkningen. Fordi han synes, der mangler en cykelsti til Athens. Og så præsenterede vi ham jo også for det her forslag med, at man både kunne få skinner og cykelsti, men det synes han, det ville simpelthen være for dyrt. Så han holdt på cykelstien. Jørgen, han har ikke selv prøvet at køre på skinnecykel, men han mener simpelthen, at nogle folk de vil være imod, at man laver en cykelsti, fordi de måske er lidt bange for forandring. Og bare synes, tingene skal være ligesom de er, men han synes altså, at en cykelsti, det vil være til større glæde end skinnerne. Og hvis man nogle gange undrer sig lidt over, at vi kigger ind i kameraet, så er det fordi, vi kører simpelthen så stærkt, at det ryster sig løs en gang imellem, så vi er nødt til at holde styr på kameraet, at det ikke glider til den ene eller anden side. Men her der er vi kommet til, hvad var det, superbrusen, hvad var det, der lå der? Vi er nede ved, jeg mener, det er en spar. Ja. Der ligger nede i Ebberup, og der er jeg, Lærke, løbet ned for at prøve at snakke med nogle mennesker, mens Line hun passer på skinnecyklen. Ikke fordi vi tror, nogen vil tage den, men vi har et kamera siddende monteret på den, så derfor vil vi helst ikke lade den stå. Men mens Line hun var skinnecykelvogter, så var jeg nede i Ebberup, hvor jeg mødte Jimmy Petersen. Han synes, der skal blive ved med at være skinnecykler, fordi han tror, at det er det bedste for turismen. Jimmy har boet i et års tid i Ebberup, og han har prøvet at køre skinnecykel en enkelt gang, og han synes, det er sjovt. Jimmy fortæller også, at han faktisk engang har været med til at male skinnecyklerne, da de blev lavet i det gamle aktiveringscenter på Forborgvej. Han er glad for skinnecyklerne. Han synes ikke, der er behov for en cykelsti. Og det var det, han fortalte. Så Dan og Lærke, hun har provianteret lidt også. Det kræver jo lidt, når man skal cykle knap 30 km. Vi kørte så på en blanding af slik og lidt vand og lidt sodavand. Og en chokolademuffin. Det fungerede fint for os. Her, der er vi forsvundet. Og det er simpelthen fordi, vi har fundet Arne Juhl, som vi taler med. Og han vil gerne bevare skinnecyklerne. Rigtig gerne. Fordi han synes ikke, der i forvejen var særlig mange attraktioner i Assens Kommune. Og så synes han også, at han havde en oplevelse af, at der var rigtig mange, som fik glæde af de her skinnecykler. Og så var han også ret skeptisk i forhold til, hvis det skulle være en cykelsti, for som han sagde, så bliver det bare en legeplads for bøller. Ja, knallert bøller. Og også fordi man ville ikke rigtig kunne få cyklister ud på cykelstien med alle de bomme, der var. Så mente han ikke, at det gad folk at cykle og åbne bomme, og cykle og åbne bomme. Det handler selvfølgelig også om trafiksikkerhed, fordi det oplevede vi i hvert fald, da vi kørte. Der er faktisk rimelig mange veje, man skal krydse, og på nogle af dem er lidt større veje, hvor bilisterne faktisk kører temmelig hurtigt. Men mens vi kører videre her, så kan vi da lige fortælle en lille smule om banen. Den blev åbnet i 1884. Og kørte ind til 1966 med både gods- og persontransport. Men i 1966 der blev den lukket for persontransport, og så var det så kun godstogene, der fortsatte med at køre. Og det var hovedsageligt med gods ned til sukkerfabrikken i Assens, og det fortsatte faktisk en del år.
Og først i 2005 blev banen endelig lukket af Folketinget, men der havde den ikke været i brug nogen år. Og man kan jo også sige om skinnecyklerne, at det var faktisk en rigtig hyggelig tur. Ja, meget. Det eneste, som vi lige overvejede, det var, at de larmer utrolig meget. Ja, det gør de. Hvis man lytter lidt for meget efter, så føles det lidt som at sidde i et godstog. Det larmer rigtig meget, men det er rigtig sjovt at køre på dem. Og man kan faktisk lege skinne, eller man kan tage en skinnecykel på tre forskellige steder i Assens Kommune. Det er Lilleskov Teglværk, der udlejer dem. Men man kan lege dem nede ved campingpladsen i Assens, og ved Statoil i Glamsbjerg, og ved Superbrusen i Tommerup. Det er der, man får fat i skinnecyklerne. Og hvad betaler vi? Vi betaler 250 for et par sadler, så får man et par sadler, og så smider man dem på cyklen. Og så kører man. Ja, og 250 det er for hele dagen. Man kan også lege den for et par timer. Men man skal bare lige huske på, at skinnecyklen skal altså tilbage til udgangspunktet. Så det skal man kunne nå. Ruten er 29,2 km lang. Og den lette vej er nok fra Tommerup til Assens, hvor det går ned ad bakke. Det er ikke meget, men jeg tror godt, det kan mærkes. Fordi nogle af de steder... På vores vej fra Assens til Tommerup, der gik det lidt ned ad bakke nogle gange. Og det synes jeg godt, at det kunne mærkes. Ja, så gik det meget, meget stærkt. Ja, det føles, det føles i hvert fald meget stærkt. Så holder vi en lille pause. Jeg tror, det begynder at sådan kunne mærkes en lille smule i benene nu. På det her tidspunkt er vi, så vidt jeg husker, nået til Hød. Der har været et trinbræt en gang. På Assensbanen var der en del stationer, men også nogen, som kun var trinbræt. Og nu kan jeg ikke præcis huske, hvor mange stationer der var. Nej, men det kan jeg prøve at finde. Der var i Assens, Kærum, Ebberup, Hød, Flemløse, Koppenbjerg, Glamsbjerg, Holtegård, Norup, Kivsmose, Kappendrup og så endelig i Tommerup. Så der var en del stationer. Jeg tror, at Kappendrup er Knarreborg, så vidt jeg lige husker. Der er i hvert fald en station i Knarreborg. Sådan nok den. Her der holder vi faktisk lidt, fordi at vores kæde faldt af. Lines kæde faldt af. Der er jo, det er jo skinnecykler, så der er jo en kæde på hver side af cyklen. Og her der faldt Lines af, men den var heldigvis meget nem at sætte på igen. Ja, den ordnede Lærke. Det tog halvandet minut. Meget, meget godt arbejde der. Jo, tak. Lidt beskidte fingre, men ellers så var der ingen problemer. Og så vidt jeg husker, så er det faktisk lige her omkring, vi bliver forfulgt af en vred hund. Der går i hvert fald ikke ret langt, lang tid. Det er rigtigt, det er lige efter, vi er kommet forbi heroppe. Det var skræmmende, vil jeg sige. Lige pludselig så kigger vi bagud, og så er der en sort hund, der løber efter os. Den synes absolut ikke, at vi skulle køre rundt i det, som den nok mener er dens baghave. Jeg nåede at tage et billede af den. Det kan I se på mitfyn.dk.
Den ser ikke så gal ud, men det var den. Den var meget gal, og den var meget stor, og den startede med at løbe efter os, og så tænkte vi, nå, så gør den det nok ikke igen. Men det gjorde den. Fortsatte den lidt, indtil den synes vi var kommet langt nok væk fra dens have. I kan ikke se hunden her på videoen, men det er faktisk... Var det der? Det var faktisk der, jeg tog lige et billede af den. Og se, hvor hurtigt vi kører. Nej, Line skulle også lige se hunden. Ja. Det går meget stærkt nu, Lærke. Meget, meget stærkt. På det her tidspunkt, der er vi også ved at nærme os Glamsbjerg. Og det er jo der, vi har planlagt, at vi skal spise frokost. Der kommer man nemlig lige forbi stationsgrillen. Så på det her tidspunkt, der er vi vist ved at være lidt sultne. Ja. Jeg tror, vi har brugt alle vores... spist alt vores slik næsten. Det tror jeg også. Hvis vi trækker de gange, hvor vi var ude og snakke med folk, og hvor vi holdt pauser fra, så gætter vi på, at vi har taget omkring 3 timer om at cykle de her knap 30 kilometer. Vi trådte godt til, så jeg tror, hvis man er en familie, der skal ud og lege skinnecyklerne, som gerne vil cykle den her tur, så skal man beregne noget længere tid. Især hvis det skal være hyggeligt, fordi det sidste stykke fra Glamsbjerg... Det var rigtig hyggeligt, men det sidste stykke fra Glamsbjerg til Tommerup, der var vi altså trætte. Og der talte vi ikke så meget. Der talte vi ikke så meget. Der kørte vi mest. Ja, det er korrekt. Man kan ikke rigtig se det her, men der er jo sådan et sæde lige bagved, hvor vi sidder. Eller sådan en lille bænk, vel egentlig, hvor passagererne kan sidde på. Ja, og nu er vi så i Glamsbjerg ved grillen. Og hvad synes grillmanden? Ham snakkede vi jo også med. Ja, vi var inde og snakke med Jan Olsen, som egentlig ikke vil kaldes grillmand. Han vil gerne kaldes en pølsemand, sagde han. Han har tidligere stået for udlejning af skinnecykler, men det gør han ikke længere. Men han synes, at skinnecyklerne skal bevares. Fordi han siger, det er et stort hit. Der kommer rigtig mange forbi. Der er også en del af dem, der kommer ind og får en pølse eller en is inde ved ham. Men han siger, der er mange, der bruger dem i sæsonen. Og til gengæld er der også mange af hans kunder, der snakker om, de godt kunne tænke sig en cykel eller en ridestige. Det synes han ikke selv er helt stor en mangelvare. Som han siger, så kan man jo godt ride på skinnerne. Og så var der mange andre steder, man også kunne ride, sådan han. Men han mener i hvert fald, at det trækker turister til både Assens, Glamsbjerg og Tommerup. Og her har vi så været inde og proviantere. Franske hotdogs får vi. De var gode. De var meget gode. Det må vi sige til ikke grillmanden, men pølsemanden. Pølsemanden, ja. Ikke? De var gode. Tak for dem. Vi betalte jo selvfølgelig. Selvfølgelig. Men tak alligevel. Ja. Og det er jo vigtigt, når man sådan er ude at køre 30 km, at man lige holder en ordentlig pause. At man ikke starter for hurtigt op igen, så man kører død. Og det gør vi. Vi holder en ordentlig pause og får ladet rigtig godt op. Man skal også huske at smide sit skrald i skraldespanden. Det var også lige det. Det er rigtigt. Det var derfor, du var derhenne, ja. Man må ikke smide skrald langs med banen. Vi skal holde naturen fin. Vi kan jo så også nu fortælle, at
at jernbanen mellem Assens og Tommerup faktisk har en dramatisk historie. Der har faktisk været to dødsulykker på banen, dengang den var i brug som passager jernbane. Og den første ulykke, den skete i 1948, hvor en togfører blev dræbt, da toget, han kørte, havde bremseproblemer. Den kørte faktisk direkte ind i det hus, hvor købmanden, han blev kaldt for, eller han hed Jakob Portvin Rasmussen. Portvin blev han nok kaldt. Portvin, ja. Men det hed han. Og det var i Vildmosgade, men der fortsatte toget simpelthen ind i huset der, og der blev togføreren dræbt. Og så i 1960 skete der igen en ulykke, hvor toget kom af skinnerne, og hvor det også var dødsfald. Lærke, hun perfektionerede faktisk til sidst det her med at hoppe af skinnecyklen, løbe hen og åbne bommen, og så løbe hen og åbne den næste, og så hoppe på, mens at vi kørte. Ja, på det her tidspunkt var det også meget rart lige at komme af cyklen et øjeblik, så jeg meldte mig gerne frivilligt til det job. Hvorfor var det rart, Lærke? Ej, men det er jo længe at sidde på sådan en cykel. Det er rigtigt, det er meget længe. Jeg vil da også sige, at selvom vi har en redaktionens bedste ben, som vi startede med at sige, så kunne vi da begge to godt mærke det dagen efter, nede på redaktionen. Ja, det er rigtigt. Og vi fik også tilbudt baderingen. Det tog vi ikke imod. Nej, det gjorde vi ikke. Det var ikke nødvendigt. Nej, så god form er vi alligevel. Nu kommer vi faktisk til Norrup station. Her er der faktisk en mand, der har købt den gamle station. Han bor i den, og han samler på togvognen. Det var dem, vi kunne se lige før, da vi kørte ind på stationen. Her holder vi også en lille pause. Ja, det var kameraet, tror jeg, vi lige skulle rette til, faktisk. På det her tidspunkt, der det hukommelseskort, vi har kameraet, det er faktisk ved at være udløbet. Det er derfor, vi kigger sådan lidt på kameraet en gang imellem, lige for at se, hvor meget tid vi har tilbage, før vi skal skifte hukommelseskortet. Så løber hun. Og jeg ser det her. Igen en glidende takling, skulle jeg lige til at sige. Opgang. Jo, tak. Ja, det var flot. Jeg var meget imponeret. Der kommer du. Det synes jeg heller ikke, det ser helt dårligt ud. Nej, det ser også godt ud. Det er rigtigt. Nu var det jo rigtig godt vejr, da vi cyklede på skinnecykel, og derfor, selvom det var rigtig dejligt med solskin, så var det godt nok også varmt, så derfor var det rigtig fint, når vi som her kom lidt ind under nogle træer, så vi også kunne få lidt skygge. Har vi flere fun facts? Det har vi måske ikke, og dog så har vi måske en, fordi da vi lejede cyklen, så fortalte de nede på campingpladsen, at de havde haft, det var vist et par gutter, der havde lejet sådan en skinnecykel, og de havde klaret turen frem og tilbage på 4 timer. Ja. Så jeg vil så sige, at de skal også have cyklet igennem. De har trådt rigtig godt til i pedalerne. Så som sagt, vi brugte omkring 3 timer på at cykle den ene vej. Og vi synes egentlig, vi trådte meget godt til, så jeg vil sige, 4 timer, tur og tur, det er ret godt klaret.
kommer vi faktisk til Tommerup, eller det gamle Knarreborg. Det hedder jo bare Tommerup, men før i tiden blev det kaldt for Knarreborg. Det bliver det også stadigvæk lidt. Men her der møder vi så Kai Lindekilde. Han bor i en lejlighed op til banen, og han har faktisk lejet et stykke jord på den anden side af banen af banen Danmark. Og det dyrker han. Han har en meget fin køkkenhave. Vi spurgte ham, hvad han sagde til, hvis der skulle laves cykelsti i stedet for skinner. Det synes han ikke, der skal. Det mener han ikke, der er behov for. Han synes sådan set, at det er fint, som det er nu. Og så var han også bange for, hvis man lavede en cykelsti ved siden af skinnerne, at så kunne der ske nogle ulykker. At man som cyklist kunne komme ind over skinnerne og så falde rundt. Han synes ikke, det var en god idé. Nej. Her holder vi lige ventet på nogle biler. Der var en meget flink dame, som stoppede for os. Tak. Tak for det. Og så er vi faktisk snart i mål, er vi ikke? Jo. Og dog, vi når lige at møde en enkelt herre mere. Ja, vi møder en person mere. Og på et eller andet tidspunkt herinde ret længe, så kommer der et lille hak i filmen. Og det er simpelthen fordi, at der er et kabel i kameraet, der løsner sig lidt, så det går ud. Jeg tror ikke, vi kommer til at mangle mere end et par hundrede meter af strækningen. Men der er altså et lille hak her inden så længe. Og det er simpelthen bare derfor, vi fik sat det til igen heldigvis. Billedet var måske en anelse uskarpt, men igen, vi kørte meget, meget stærkt. Og det var faktisk her lige før, at, kablet løsnede sig. Men her, der snakker vi så, eller Line snakker med Peter Mose, og hvad var det lige, han sagde? Han var ude at løbe. Han løb ret ofte på skinnerne. Og han synes sådan set, at man skulle beholde skinnecyklerne, fordi det var en meget fin måde at få set Assens Kommune og noget af Vestfyn på. Men han synes også godt, det kunne være rigtig fint, hvis man fik svidt noget sand, hedder det, ind imellem svellerne, fordi så ville det være en rigtig god løbesti også. Så han synes i hvert fald ikke, at man skulle skille sig af med skinnerne. Og her kommer vi faktisk til endestationen. Så var turen slut. Det var en god tur. Det var det.